Det der, det er en BYD Seal. Oven i købet topudgaven, den her 3,8S, det står jo fra accelerationstiden fra 0 til 100. Men det skal også siges, at det her, det er en bil, jeg har et meget belastet forhold til. Og i den her video, der sætter jeg det forhold på en prøve. Enten så vil du opleve den her video som en form for forsoning, eller også får vi et forhold til hinanden, som fra min side i hvert fald vil være utilgiveligt. Videoen her er bragt til dig i samarbejde med Energi. Energi er det energiselskab, jeg selv benytter, både til strøm til mit hjem, men altså også til opladning af min egen elbil. Det gør jeg, fordi tingene foregår på en ordentlig måde, og priserne er særdeles rimelige. Videoen her er også bragt til dig i samarbejde med Det Grønne E. Det Grønne E er en sammenslutning af mere end 200 værksteder i Danmark. Og når du ser Det Grønne E på facaden, jamen så vil du vide, at det her værksted har specialiseret sig i at servicere og reparere el- og hybridbiler. Sidst men ikke mindst, så er videoen her også bragt til dig i samarbejde med Keratec. Keratec er eksperter, når det drejer sig om dæk og fælge, og hermed også komplet hjul til elbiler. Tjek alle de relevante links, der ligger i videobeskrivelsen, og husk, at du allerbedst støtter mig ved at benytte mine samarbejdspartnere. Den 20. juni 2024, det var den dato, hvor BYD Seal og mit forhold til hinanden, det blev en smule belastet. Historien kort fortalt er, at jeg skulle afholde et foredrag i Hillerød. Det er 322 km fra den indkørsel, jeg står i øjeblikket, altså mit eget hjem. Jeg valgte at tage pressebilen derover, fordi det ville give mig mulighed for at lave noget content på en lang tur, måle på noget forbrug, rækkevidde osv. De 322 km, de skulle køres på en dag, hvor det var tørvejr, det var ikke særlig blæsende, og temperaturen var mellem 9 og 11 grader. For årstiden faktisk rigtig mildt. Alligevel så valgte elbilen, da jeg havde kørt 320 km, altså jeg manglede 2 km til min destination, og bilen stadigvæk sagde, at jeg havde 7% strøm tilbage, og løb tør. Den døde simpelthen for mig. Og jeg endte simpelthen med at ankomme til stedet, hvor jeg skulle holde det her foredrag for en masse håbefulde mennesker, der ville se mig som elbileksperten. Der valgte jeg altså at ankomme på ladet af en SOS vejhjælp. Og pænt pinligt. Det korte og det lange er, at jeg tror, jeg har en forklaring på, hvad der er sket. Fordi på trods af, at jeg har ladet til 100% hjemmefra, så er den her bil udstyret med det, der hedder et LFP-batteri. Det er egentlig et BYD Blade-batteri, og de kører med en LFP-kemi. Ganske kort, LFP-kemien, der har man udskiftet kobolt i batteriet med jernfosfat. Det har nogle fordele, det har nogle ulemper. Fordelen er, at batteriet er billigere at producere. Det er et rimelig hårdført batteri, og så er det faktisk også mindre skadeligt for kloden at producere et LFP-batteri. Og der er masser af positive ting at sige om de her LFP-batterier. Bagsiden ved LFP-batterier, det er blandt andet, at de ikke er lige så energitætte. Det vil sige, at hvis du skal have, som i den her bil, over 80 kWh, så vejer det lidt mere, end tilsvarende energi vil veje, hvis du havde et koboltholdigt kemi. Batterierne er også lidt mere følsomme over for temperaturudsving, særligt kulde, så lader de og aflader ikke særlig godt. Det vil sige, at det kan også gøre lidt ved bilens præstationer. Der, hvor et LFP-batteri for alvor måske stak en kniv i ryggen på mig den dag, det er, at LFP-batteriet har som udgangspunkt egentlig, hvad jeg synes, en fordel. Den har ikke det store spændingsfald, og det vil sige, at der er nogenlunde samme spænding, altså antal volt på batteriet, uanset om du er ved 15% state of charge, eller du er ved 95% state of charge. Hvorimod, at den spænding, den falder stødt og roligt i takt med, at batteriet aflades, når du kører med en koboltholdig kemi. Det er bare sådan, at elbiler bruger det her spændingsfald til at definere, hvor meget strøm, der ret præcist er på batteriet. Og faktisk siger man, at et koboltholdigt batteri alene ud fra det her spændingsfald kan estimere state of charge, altså mængden af strøm på batteriet, med mellem 1-2%. Hvorimod at LFP-batterierne, der er der altså en fejlmargen på op til 10%. Men det kan dog afhjælpes ved at lade batteriet til 100%, og særligt hvis man læser i instruktionsbogen fra BYD, så står der, at det hver tredje til maks 6. måned helst skal lades fra under 10%, og så hele vejen op til 100%. Og det gjorde jeg i går. Så er det i morgen, jeg skal ud og køre BYD Seal på langtur. Det bliver spændende. Jeg skal lade den her op til, og jeg gør det efter alle kunstens regler. Lige nu, der har jeg 8% state of charge. Kan du se der? Se, 8%. Og jeg lader den faktisk på nogle offentlige ladere her, lige nærheden af mine børns skole, og det er fordi, at jeg er ved at lave et lille forsøg derhjemme med bossen, hvor jeg lader den til en anden video, og derfor så lader jeg den her bil offentligt. Og det er også rigtig fint, der kommer den til at stå og passe sig selv. Det gør den natten over, det er ved at være aften, klokken den er ja, 20 over 6. Så den bare til at lade hele natten, og så henter jeg den i morgen tidlig, så skulle den gerne være på 100%. Og så har den i hvert fald fået en jævn opladning, AC-opladning, fra 8 til 100%. Så skulle vi være klar.
Det var altså i går aftes, at jeg satte bilen til opladning, og jeg har lige hentet den over ved min børns skole og kørt den her hjem. Nu skal jeg sådan set bare lige have sat nogle kameraer i bilen, og så er jeg sådan set good to go. Min plan i dag, det er ikke at køre bilen helt ned til den dør ved 0% for eksempel. Nej, jeg har tænkt mig at bruge den, som man normalt ville gøre, men jeg har tænkt mig at køre den langt ned. Jeg skal ned under 5% state of charge, før jeg sætter den til en lader igen. Fordi hvis den ikke er i stand til det, jamen, så synes jeg bare, der er et kæmpe problem med den her bil. Og jamen, altså, jeg vil ikke anbefale nogen at ligge og rode rundt ned under 5% og ned under 0, som jeg nogle gange har gjort i nogle af mine videoer. Fordi ja, der er nogle producenter, som ligger en god buffer under 0 i deres biler, og det kan man godt ligge og køre på. Men et, du er ikke sikker på, hvor stor den buffer er, om den overhovedet er der. Og to, det er faktisk heller ikke særlig godt til batteriet. Jeg har gjort det de gange, hvor jeg lige med det samme har sat en lader til, at den har så ikke fået lov at stå med så lidt strøm på i ret lang tid. Sådan, jeg har faktisk lige opdateret bilen. Det har taget, ja, den skrev 44 minutter, 2,5 time. Det har virkelig presset mig. Jeg har 12 års fødselsdag i dag, jeg skal hjem til. Så ja, brugeraftale. En ret stor opdatering, bilen har fået. Fint, vi er der. Jeg håber virkelig, det har hjulpet på det. Jeg vil gerne prøve lige at gennemgå navigationen, inden jeg kører ud på den her lille færd, jeg skal på i dag. Og lad os bare navigere til Nyborg. Har den fået noget ruteplanlægning? Den har 169 km. Guidance will start now. Det ser ikke umiddelbart sådan ud. Recenter. Ikke umiddelbart. Fair nok. Det ser ikke ud til, at der er noget ruteplanlægning, så det er sådan set bare kom afsted. Inden jeg skal videre med testen af den her BUD Seal, så vil jeg gerne lige fortælle om den her videos sponsor, som er Energi. Energi, det er det energiselskab, jeg selv har valgt at benytte. Både til opladning af min elbil, men altså også til strøm til mit hjem. Og jeg har valgt Energi af flere grunde. Den primære grund, det er, at tingene bare foregår på en ordentlig måde. Energi, det er et firma, det er mere end 100 år gammelt, og så er priserne faktisk også rigtig fair. Jeg får den højeste refusion, man kan få per kilowatt-time. Det er 94,63 øre, og det får jeg for et serviceabonnement til bare 69 kroner i måneden. Der er et tillæg på hver kilowatt-time på 5 øre. Det er det, Energi tjener på mig, og ellers er det den rene rå elpris, jeg køber strømmen til. Udover serviceabonnementet jo giver mig den allerhøjeste refusion, så får jeg også fuld garanti på min ladeboks og også adgang til den her opladningsapp fra Energi, som er super, super fed med Smart Charge, hvor jeg bare sætter stikket i og slår hjernen fra og lader billigst muligt. Jeg kunne blive ved med at fortælle om alle fordelene, men jeg synes, du skal prøve at tjekke det link, der ligger i videobeskrivelsen, og måske gøre ligesom mig og tage Energi som din leverandør, både til opladning og strøm til hjemmet. Nu skal vi tilbage til BUD Seal og den her lidt anderledes test. Jeg kørte fra Varde med et fuldt opladet batteri og en ambition om at køre en masse kilometer motorvej for at få brugt strømmen på batteriet igen. Men når man sidder bag rattet i en BUD Seal Excellence med 530 hestekræfter, så skal den også testes. For en kort bemærkning, så har jeg også lige besluttet mig for at prøve at lave en 0-130 måling. Det er trods alt en performancebil, der står 3,8S på bagklappen. Det jeg gør nu, det er, at jeg går i sport mode. Det var der. Raceboxen er klar. Og så kører jeg herned på tilkørselsrampen, og så går jeg 0-130. Jeg har kørt bilen nogle dage, og det jeg allerede kan sige nu, det er, at speed og respons på en bil som den her, den er ganske, ganske forfærdelig. Men nu prøver vi at holde bremsen ned. Jeg prøver at låne den på bremsen. 3, 2, 1. Åh, så sker der lidt. Den er rigtig hurtigt opad, men den flader ligesom ud, når du når 100. Ja, den er hurtig. Det er den. Hvis vi lige hurtigt tager et kig på tallene, så hedder det 0-100 på 3,94. Så altså ikke helt det 3,8, men det er tæt på. Min state of charge lige nu er 91%. Den har måske været 91-92, da jeg lavede tid. 30-130, 5,18. Så den er frisk, den er fin, men du mærker helt klart over 100 km i timen, at bilen den ligesom begynder at flade lidt ud i accelerationskurven. Og lige ganske kort, mens jeg kører på den her strækning, hvor jeg også plejer at måle støjniveauet i kabinen, så gør jeg det også lige nu. Hastigheden er lige omkring 130. Jeg tier lige stille et øjeblik. Det er faktisk rigtig hæderligt.
Men det er også rigtig fint vejr. Det blæser ikke ret meget. Asfalten er tør. Ja, den er godkendt. Så jeg valgt at tage afkørsel 50-bænken. Hvis du kender min kanal, så er det en afkørsel, jeg har været på før. Det er ikke, fordi jeg er i gang med at lave noget Odense Challenge. Jeg har kørt 140 km, siden jeg kørte hjemmefra. Mit forbrug det hedder lige nu 215 watt-timer per kilometer i snit. Men det er faktisk, at det må være hen over de sidste 50 km. Det er lidt spøjst. Der er mange kinesiske biler, der måler forbruget hen over de sidste 50 km. Og derfor så har jeg sjusset mig frem til, at i 130-zonerne, der ligger jeg svinger mellem 220-230 watt-timer per kilometer, og ellers så ligger jeg omkring de 200 watt-timer per kilometer i 110-zonerne. Jeg kan huske, at da jeg lavede min video tilbage i februar måned, der konkluderede jeg jo, at jeg havde kørt fra 100 til 0% state of charge de her 320 km, og det ville give mig i forhold til batteriets størrelse et forbrug, der hed 280 watt-timer per kilometer. Det var selvfølgelig også køligere på det tidspunkt, men det kan jo også godt ske, at der har været noget med den her kalibrering, så jeg reelt ikke har haft alle de her kilowatt-timer til min rådighed, som jeg troede, jeg havde. Og det kan jo have snydt mig i forhold til den forbrugsmåling også, som jeg kom frem til på det tidspunkt. Så jeg kommer til at lade bilen op, når jeg har kørt den helt tæt på flad, og så må vi prøve at se om, der er jo altid et ladetab, som man ikke rigtig kender, men så kan man i hvert fald sjuse sig frem til, om forbruget ser fornuftigt ud, rigtigt ud. Men min øvrige indtryk på turen her indtil videre, det er, at assistentsystemerne faktisk virker bedre, end jeg mindes de var, da jeg kørte dem tilbage i februar. Det kan jo være, at der er sket noget med den seneste opdatering, som jeg har taget her, under jeg har produceret videoen. Men altså, det er stadigvæk ikke på højde med de gode tyskere, for eksempel Skoda, Enyaq, ID.4, BMW, Mercedes osv. Det er så langt bedre, end det du får i den her bil stadigvæk. Det er stadigvæk sådan lidt uharmonisk. Det er ikke så smooth at køre med. Autostyringen slår fra over 130 km i timen, selvom du godt nok kan sætte farpiloten op til 150 km i timen, hvilket du ikke har behov for i Danmark. Nu vender jeg, og ja, så skal jeg sådan set bare køre noget mere strøm af. Lige nu der har jeg 62% tilbage. Så jeg skal bare køre noget mere. Efter jeg havde sat kursen mod Jylland igen, bestemte jeg mig for kun at cirkulere på den jyske del af E20-motorvejen på den resterende del af turen. Her kan jeg nemlig udelukkende køre 130 km i timen og dermed endnu hurtigere presse strømmen af batteriet. Så rykker jeg af motorvejen, og jeg tager faktisk en afkørsel, som jeg igen plejer at tage på kanalen Esbjerg Lufthavn. Ikke for at køre ind og lade, bare for at køre op og vende. Jeg har stadigvæk 23% state of charge, så jeg tænker, at jeg starter et stykke over, og så kan det godt ske, at jeg tager landevejen hjemad for at kunne styre det lidt. For jeg kunne egentlig godt, jeg har lidt en plan om måske at komme til at cirkulere lidt omkring et par ladere, som jeg kender godt til i Varde til allersidst, og så kan det være, at jeg kan komme så tilstrækkeligt langt ned i state of charge, så det begynder at blive lidt spændende også. Jeg holder lige ind her et øjeblik. Der er få kilometer til en lader, men prøv at se her. 2% og 7 kilometer tilbage. Jeg har kørt 330 kilometer, siden jeg kørte fra Varde. Og det lyder selvfølgelig ikke så meget, men det man skal huske på, det er, at jeg har kørt rigtig meget 130 km i timens motorvej i dag. Og ikke det her blandet 110-130, og E20-motorvejen, Esbjerg-motorvejen, den er altså ikke så befærdet, så du kan holde 130 og måske lidt mere en gang imellem, hvilket er rigtig fint. Og det har også givet mig mulighed for at komme af med noget strøm, så jeg ikke skulle ligge og køre indtil i aften. Jeg skal jo faktisk til 12 års fødselsdag i aften også. Vi skal på Bøfhus. Det bliver godt. Jeg glæder mig. Der er få kilometer til en lader fremme nu, og jeg regner med at køre frem med 1%. Og så må det være det. Den er lige skiftet til 1%. Og 5 km tilbage på batteriet.
Så jeg tror godt, vi kan konkludere, at hvis bare man har ladet bilen korrekt op til en langtur, så kan du godt begynde at regne metallet her. Det var godt, BUD Seal. Nu er far glad igen. Sådan, så er jeg tilbage ved laderne. Og tjek det her. 1%, 4 km tilbage på batteriet. For 1-2 minutter siden, der stod den på 96%, og der stod, at den lavede med sådan noget 23 kW. Og lige pludselig, så springer den op på 99, hvis den lader med 12. Det er faktisk ret mange kilowattimer, den har taget ind. Den har ifølge EV Database 84 kilowattimer brutto, 82,5 kilowattimer netto. BUD Seal er på mange måder som en Tesla Model 3, som den er sat i verden til at konkurrere imod. Du får et had-kærlighedsforhold til den bil. Og det har jeg altså også til den her. Jeg synes jo på mange måder, at BUD Seal er en pissefed bil. Den ser godt ud. Den er samlet mega godt. Den har en lækker kabine Isofix på 3 sæder. Den må trække 1500 kilo, den her firehjulstrukne udgave. Hvis du tager den baghjulstrukne, så må den trække 750, og det er jo op til et personligt behov, hvad man har behov for. Jeg vil personligt nok gå efter den baghjulstrukne. Jeg har ikke behov for alt det her performance, som den her bil har. I øvrigt, så er der en ting, jeg har undret mig over. Det er, at grafikken stadigvæk viser, at den her bil kører permanent firehjulstræk. På trods af, at der i dataarket står, at den har en induktionsmotor på foraksen og en permanent magnetmotor på bagaksen. Det vil jo gøre, at det vil give bedst mening, at den slår den forreste motor fra, når der ikke er behov for den, når du for eksempel bare ligger og cruiser ud af landevejen eller på motorvejen. Det, jeg gerne vil tale lidt om, det er, hvor er jeg glad for, at bilen rent faktisk kunne bruges på langtur. Jeg kunne køre den ned til 1%, og jeg begyndte lige så stille at få tillid til bilen igen, om at den ikke efterlader mig. Efter så at have ladet den, så var der så også nogle ting, der undrede mig lidt. For det første, den lavede jo ikke særlig godt. Jeg fik det desværre ikke filmet, men enkelte gange, så fløj den lige op og lavede med de her 150 kW. Men jeg tror simpelthen, at bilen der var blevet for varm, for den pustede og stønnede. Og det kan jo være et kæmpe problem, når du for eksempel er på vej sydpå. Du kommer til at holde stille i 45 minutter i hvert fald ved hvert ladestop. Og det er meget irriterende, og hvis du gerne vil op til 100% for at være sikker på, at du har den korrekte kalibrering osv., jamen så holder du dig altså i en time ved hvert ladestop, og det er træls. Noget andet, jeg er en lille smule forundret over, det er den mængde strøm, jeg egentlig fik ladet på bilen. Bilen her, den er jo opgivet til at have et 84 kWh batteri, det er brutto 82,5 kWh netto, og jeg ladede jo et godt stykke over 87 kWh. Jeg er klar over, at der kan være et ladetab, særligt når den har ladet så langsomt. Jo langsommere du lader, jo højere ladetab, og det er derfor, du har et højere ladetab ved hjemmeopladning, end du har ved en DC-oplader. Men jeg er forundret, og hvad det skyldes, om der reelt er et større batteri i bilen, end BUD egentlig lover, det skal jeg ikke kunne sige, men det kan skyldes mange ting, og ja, jeg er ikke ingeniør, og jeg har ikke dataerne på, hvor meget ladetab man kan forvente. Så er der forbruget. Og jeg vil egentlig sige, at jeg er mere positiv den her gang. Jeg har kørt rigtig, rigtig meget 130. Jeg har måske også kørt lidt over 130 på et tidspunkt. Men jeg er ret sikker på, at den her bil den vil nærme sig 400 km. Blandet motorvejskørsel, altså 110-130, hvor gennemsnitshastigheden ender med at komme ned omkring 100 km i timen, fordi så er der vejarbejde, så er der en lastbil, der overhaler osv. Og så vil du komme derned. Og så synes jeg egentlig, det er hæderligt. Det er ikke på niveau
med dens konkurrent Tesla Model 3, men det er ved at være hederligt, også fordi batteriet er så stort, så får du en fin rækkevidde. Det er jo lidt specielt, at jeg ikke nøjagtigt kan fortælle dig, hvad mit forbrug har været på turen, men det drejer sig simpelthen om, at bilens infotainment måler forbruget i 50 km bid, altså du får forbruget hen over de sidste 50 km. Men hvis jeg kigger på, hvor meget jeg har ladet, og hvor mange kilometer jeg har kørt, så ser forbruget ret højt ud. Og det er også fordi, der er et eller andet med, om den har haft et højt ladetab eller noget, så vil forbruget være cirka 260 watt-timer per kilometer, med en gennemsnitshastighed på 106,6 km i timen. Og det er højt. Men som nævnt, så skal man trække noget fra, og min fornemmelse, når jeg har kigget på, hvor mange procent, der har forsvundet, når jeg har kørt motorvej og så videre, det er det, som bilen egentlig også, altså det, jeg kommer ind på i videoen, at når jeg kører sådan konstant 130, så er det omkring 220-230 watt-timer per kilometer, og ellers mellem 200-210 watt-timer per kilometer, lidt mere blandet motorvejskørsel. Og det begynder at være hæderligt. Det er som nævnt, det er ikke på niveau med en Tesla Model 3, som er væsentligt bedre på det her punkt, men det er okay. Til allersidst, skal du overveje en BYD Seal? Tja, hvis du kan leve med kinesiske assistenssystemer og de plusser og de minuser, jeg ellers har fremhævet her i videoen, jamen så er den da værd at overveje. Hvis du kan lide flere videoer om elbiler, så tjek den video, der ligger her. Herover, hvor jeg står med piu-piu pistolfingre, der kan du trykke, hvis du gerne vil være gratis abonnent af min kanal. Husk at tjekke alle de relevante og spændende links, der ligger i videobeskrivelsen. Og husk så også at passe godt på dig selv og hinanden på YouTube. Og tal pænt i kommentarsporet. Hej.